Okay. 9. C. Løsningsskole. Okay. Jo, lad os lige starte ud med, hvor meget bruger I IT i undervisningen? Vi bruger det mest i tysk og engelsk, hvor vi bruger ordbogen, og så verbix i tysk. Ja, så bruger vi sådan noget generelt stil eller et eller andet der. Ja. Nu har I jo jeres, der er jo det der bring your own device på skolen. Ja. Har I alle sammen jeres, hvad har I med, når I har en device med? Alle har deres mobiler med, og mange de har deres computer med hjemmefra, ellers så får de en af skolen. Alt efter om de har en stationær eller en bærbar derhjemme jo. Ja. Det er lidt svært at slippe sin stationær med jo. Men er der mange, der bruger skolens computer? Inde i vores klasse er det en 5 stykker. Ja, men der er nogen, der bare bruger sin mobil. Ja. Og de ikke gider til at starte deres Og computer. så har vi en enkelt inde i klassen, der bruger sin tablet i stedet for computer til alt. Hvordan fungerer det okay at bruge mobiltelefonen? Nej, det er måske lidt bedre at bruge sådan computer. Hvis hun når hun bruger sin tablet, så kan hun ikke, hvis hun skriver stil for eksempel, så kan hun ikke se, hvor mange sider hun har skrevet. Ja. Og det er problematisk, når du kun må skrive 3 sider for eksempel. Så der er computermusik bare meget bedre. Ja. Hvordan bruger lærerne IT i undervisningen? Altså, det kommer lidt an på læreren, men de fleste lærere bruger det meget lidt. Vores dansklærer bruger det en lille smule, men det er mest bare sådan tekster, hun printer ud og sådan noget. Så hun bruger ikke nogen bestemte sider på internettet? Der var en periode, der brugte de meget Educas. Ja. Det gik så i sig selv igen, og nu er det egentlig kun vores samfundsfagslærer, der bruger Educas. Men det sokker helt op lige nu. Ja, hun tænder sin opgave. Jeg tror, det var ved at være 11 gange eller sådan noget, hun prøvede at sende den til os. Ja. Så der er ikke, der er ikke nogen af jeres lærere, der for eksempel bruger IT'en til at differentiere undervisningen? Altså, Jo, gør. Han går ind, og så fortæller han os historie også. Når han fortæller os ting og sådan noget, så går han ind og finder billeder og sådan noget for at supplere det. Ja. For ligesom at forklare bedre. Så vi egentlig forstår det. Ja. Er der nogle steder, hvor det bliver niveauinddelt? Sådan i forhold til svage og stærke elever? Det gjorde vi i matematik, fordi vi skulle ind og lave nogle opgaver om Excel. Så skulle vi gå ind og lave nogle videoer og sådan noget, for ligesom at vise hinanden, hvordan man kunne bruge det. Der blev det niveauinddelt lidt, hvor god man selv mente, man var til at bruge Excel. Ja, men ellers ikke det helt store. Nej, så er det mere bare sådan, hvis man bliver hurtigt færdig og sådan noget, så får man bare en ny ekstra opgave. Ja. Eller får lov til at sidde og læse en læsebog, men det er ikke fordi, det er niveauinddelt. Så det bliver generelt ikke brugt ret meget? Det er mest bare, der er mange, der bruger deres computer til at skrive på og sådan noget, i stedet for at bruge hæfter. Men ellers så tror jeg ikke, vi bruger særlig meget af vores computer. Hvor mange sider tror I for at printe ud sådan i løbet af sådan en skoledag? Altså lige nu har vi fået et nyt stil-ting. Nej, ikke en stil, men et nyt novelle-ting. Ja. Printet ud i dansk. Og det er et eller andet sted, så er det spildt, fordi de kan lige så godt sende det over computeren, så bare sidder derinde og læser. Og det koster jo i papir, så det er faktisk meget spildt. Og hvis de for eksempel printer forkert jo, så er det bare irriterende. Ja, fordi det kan nogle gange godt være lidt skævt. Lige nu så den, vi lige har fået, der mangler der sådan en centimeter eller sådan noget, hvor der er noget, vi ikke kan læse, fordi der mangler. Så det kan man lige så godt have sendt over nettet? Ja. For en centimeter betyder helt vildt meget. Man viser hele ord ved det. Vi skal også tit printe vores stil ud, i stedet for at sende den. På grund af, at det er bedre, mener de. Altså stil, der kan jeg godt forstå det, fordi det er sådan noget med, så kan de bedre sidde og rette i det og sådan noget. Ja, men det er jo... Jamen, hvis det sådan er terminsprøve, så skal vi sende det, fordi så da printeren går helt amok. Ja, men så printer det jo selv, men jeg synes, det er fint nok, når det er stil og sådan noget, fordi det er nemmere for lærer at rette i det så. Ja, men det er jo også spil af papir. Det spiller farve. Det kan godt være. Det er faktisk farven. Så man bruger sund blødprint i stedet for. Jamen, den er alligevel dyr. Det er billigere en farve. Det kommer alligevel det der på, hvilken printer det er. Vi har en Canon-printer. Vi har en normal printer. Ja, det her det er skoleprinter. De har sikkert et eller andet tilbud på det. Ja. Nå, kan I, det var ikke det, vi skulle snakke om. Nej, kan I... jo, det er okay. Kan I forestille jer en sådan skoledag i jeres klasse, hvor I overhovedet ikke bruger IT? Ja. Det sker ofte, eller? Ja, og vores smartboard, det gik fuldstændig i stykker. Ja. Så Er der nogle fordele ved det? Vi behøver sikkert vente på, at den starter op og bruge 5 minutter på det. Vi behøver sikkert bruge så lang tid på at vente på, at alle de har fundet deres computer. Og hvis der er et eller andet, der er forsvundet inde på nettet, så
Så der er rigtig meget ventetid, når I bruger IT og mange problemer. Ja, Jeg vil også sige med IT-problemer, at det er faktisk problemer også sociale medier, der går ind over der, fordi mange går på det. eller også så går, især drengene, de går på YouTube og sådan noget, nej, ikke YouTube, Fjorte og spiller. Ja. Og det er mega distraherende, når man sidder nede bag, og så kan se dem spille. Ja. Så det er klart et stort problem, at IT'en bliver brugt forkert, Ja, fordi der er nogen, der bliver fristet til at så åbne spilsider op eller et eller andet. ja. Man kan jo egentlig også se ret mange nogle gange godt kan sidde lidt på enten Twitter, Facebook eller Pinterest og sådan noget. Så det, Der var også en årgang, hvor der var det der Her er crack rækkefølgen. der i eller andet halvøjse. Ja. Der var rigtig meget af det i timen. 9. ja, A, 7. A, og så 6. Og jeg har snakket med de 2 lærere der. Fantastisk. Jeg mangler bare lige at fange Eva. Hende fanger jeg nu. Så siger vi pænt tak, så kigger vi op til jer i klassen lige om et sekund. Vi skulle mødes derinde med dem, ikke?